Jamen, min tro for mig, den betyder, at jeg ligesom har noget at tro på, og jeg har sådan, jeg allerede har sådan et mindset for, hvad der kommer til at ske, sådan, når jeg for eksempel dør. Det er noget, der gør mig sådan tryg. Min tro, den kommer fra mine forældre. Altså helt klart, så startede det alt sammen fra, da jeg var lille, at min mor, hun ligesom fortalte mig om de her historier fra Bibelen, og jeg ligesom gav mig viden om kristendom og sådan noget. Og så senere hen har jeg så selv ligesom studeret det lidt mere, og ja, så på den måde så har jeg bare selv sådan kommet frem til, at det er det, jeg gerne vil tro på, og ja. Ja, altså jeg beder over i skolen nu, og det har jeg gjort, siden jeg startede skolen. Men før jeg gik i skole, så bedte jeg altid derhjemme sammen med min mor, inden jeg gik i seng. Der hvor folk de nok mest lægger mærke til, at jeg sådan er katolik, det er sådan, når de kommer hjem til mig, og de sådan ser symboler og korser og sådan noget. Jeg er i kirke, sådan, i hvert fald de fleste søndager. Altså, jeg kan godt lide at være i kirken, jeg synes, det er et fedt sted at være. Altså, sådan, jeg synes bare, der er et godt sammenhold. Min tro kan tit være blive til sådan en slags lov, hvis man kan sige det sådan. Det er noget, der er til for, at jeg sådan kan tænke over, hvad der er rigtigt og forkert. Jamen, jeg tror faktisk ikke, at jeg skal leve op til noget specielt som katolik. Ikke sådan noget, som protestanter ikke skal leve op til, for eksempel. Jamen, der er faktisk ret mange fordomme om katolikker. Og det er ikke lige præcis nogen onde nogen, men jeg tror bare, det kommer fra nogle folk, som ikke lige har lært om katolikker endnu. Og så skal jeg til at give dem hele historien om, at jeg tror på det samme, og jeg ikke beder 5 gange om dagen, men jeg beder lige så mange gange, som en protestant nok vil gøre det. Og at jeg holder jul. Min tro, den betyder noget for mig. Fordi jeg altid føler, at jeg har noget, jeg kan falde tilbage på, hvis nu alt andet svigter. Men det er ikke sådan, at jeg bruger den i dagligdagen. Jeg bruger den måske ikke sådan, så meget, som jeg gerne vil. Jeg bruger min tro, når jeg er nervøs, eller hvis jeg skal noget, som jeg er lidt spændt over, så kan jeg godt finde på at bruge min tro, eller tænke på min tro i hvert fald. Det er jo ikke fordi, at jeg sådan gør noget fysisk, når jeg bruger min tro. Men jeg tænker på min tro, og jeg har den altid i baghovedet. Og jeg synes, det er rart, og at jeg kan tænke på den, når jeg vil, og at jeg altid har den. Fordi at den er så gammel, så man er sikker på, at den ikke lige svigter forløb. Altså, min tro, den kommer vel fra mine forældre. Fordi at det har ligesom bare været sådan noget, vi er kristne i min familie, protestanter. Jeg elsker at være i kirken. Jeg synes, det er et virkelig rart rum at være i, fordi man ligesom føler sig ren. Så jeg kan godt lide at komme der, men det er ikke så tit, at jeg har tid eller lige overskud til at være i kirken. Jeg tror, en forskel på Francesco og jeg i vores tro i dagligdagen kunne være, at han snakker med sine venner og sin familie og med alle omkring ham om sin tro, og det er som om, at i katolicismen er man meget åben og kan snakke med rigtig mange mennesker omkring det her. Hvor man i protestantismen måske har lidt svært ved at sætte ord på det. Det er også sådan lidt privat ting, som man ikke lige snakker med sine veninder omkring. Rom er grundlagt på 7 høje, hvor det der er den ene høj, og så faktisk det her, vi går på nu, er en anden høj. Og herovre bag mig ligger der en tredje høj. Før jeg tog ud på den her rejse med Nana, så vidste jeg faktisk ikke særlig meget om Martin Luther og reformationen og skilsmissen. Det er også her, at templerne er, det vil sige det her. Ja, jeg har lært, hvorfor at Martin Luther
han valgte at slå de her teser op og ligesom protestere mod kirken dengang. Det var sådan en kejser. En tanke, der gik meget gennem mit hoved, det var for eksempel, vil jeg have gjort det samme, hvis jeg også var katolik dengang. Og det tror jeg faktisk, jeg ville have gjort. Jeg så godt, der var mange, der stod og tog billeder af dem, og tænkte bare sådan, ja. Der er så mange flotte ting, og så vælger man et billeder. Jeg vidste ikke så meget om katolikker, før jeg var ude på den her rejse med Francesco. Jeg har lært, at det er mennesker, ligesom mig selv, og at der egentlig ikke er så meget forskel igen, men at de ligesom dyrker deres tro noget mere, end hvad jeg gør, og de ligesom bruger deres tro i dagligdagen. Det her med, at de går til skrifte, og så snakkede Francesco også om alle de her symboler, og den helgen, de bedte til, og sådan. De blev ligesom hele tiden mindet om, at de havde den her tro, og det gør jeg overhovedet ikke. Altså, nu har jeg været i både den katolske kirke, i flere katolske kirker og flere protestantiske kirker, og noget, jeg har lagt mærke til, det er, at i den protestantiske kirke, så synes jeg, der mangler ret mange sådan malerier og, ja, hvad skal man sige, kors og flotte ting, hvis man kan sige det sådan. Og det synes jeg, vi har meget af i den katolske kirke, og det foretrækker jeg bare, synes jeg. Det her med, at når man er kvinde i katolicismen, så kan man ikke blive præst og pave og sådan. Det har jeg det lidt stramt med, fordi jeg synes, det er lidt gammeldags. Jeg tror, at det er et af de punkter, hvor jeg synes, at katolicismen måske er meget forkert på den. Men det er jo holdninger, man har, og det er også et af de steder, hvor vores kirke er forskellige, og det kan man jo bare respektere. Jamen, der hvor mig og Nana, vi er ens, det er nok der, hvor det er på det punkt, at vi begge to tror på Gud. Men der, hvor det bliver sådan forskelligt, det er måden, det foregår på inde i kirken. Jeg tror, at der, hvor Francesco og jeg, vi er ens i forhold til vores tro, er den måde, vi har fået vores tro på, fordi at vi jo begge to har fået dem fra vores forældre og bedsteforældre. Og det tror jeg er noget, man ser meget i dag, at tro er noget, der går i arv. Noget af det, jeg tænkte mest på gennem rejsen, det var det der med, at hun tænkte anderledes, eller hun så anderledes på tingene, end jeg gjorde, fordi at hun var protestant, og jeg var katolik. Men så har jeg så indset, at det nok ikke er så forskelligt, hvordan vi ser på tingene, og at vi nok er sådan ret ens, når det kommer til kristendommen. Og jeg tror, at grund til, at jeg er blevet katolik, og nu er jeg blevet protestant, det er nok på grund af, at vi er blevet sådan opvokset med det, og vi føler os trygge ved det. Jeg synes, at en fordel ved katolicismen i forhold til protestantismen er det her med, at det kan gå til skrifte. Fordi det kan umiddelbart godt virke som lidt hårde ting at gøre og sådan. Men jeg tror også på, at det er en god måde at få problemerne ud af verden på, så man ikke går med dem selv. Det ville jeg i hvert fald synes var rart, hvis jeg havde nogen, jeg sådan altid kunne vide, at jeg havde, hvis det var, at jeg havde brug for at snakke med nogen. Jeg har fuld respekt for, at der er protestanter og katolikker, og jeg synes næsten ikke, at folk protesterede mod kirken dengang, på grund af, at de troede på noget andet. Jeg tror næsten bare, at de protesterede på grund af, at kirken havde nogle lidt dårlige regler. Og det var ikke rigtig nogen regler, som havde noget at gøre med religion, synes jeg. Der var meget med penge og kirkens magt. Jeg tror, at den fordel, jeg ligesom kan se ved at være protestant i forhold til at være katolik, det er lidt mere den her frihed, jeg har til at sige, hvornår at jeg vil være tæt med min tro, og hvornår jeg måske godt vil have den lidt mere på afstand. Nej, jeg synes ikke, at Francesco er mere kristen, end jeg er. Men han er måske lidt mere opmærksom på, at han er kristen, end jeg er. Jamen, når jeg hører og ser om andre folk, som tror på noget andet end mig, så synes jeg, det er fedt, at de har en anden tro end mig. Fordi jeg føler, at religionsfrihed, som er en lov, vi har i Danmark og mange andre lande,
det er en meget vigtig lov, fordi jeg synes, at der skal være plads til alle. Lige meget hvad vi tror på, men alle skal respektere hinandens tro. Jeg tror, at hvis man skal finde en god løsning på et problem, som er forskelligt fra tro til tro, så skulle det være at snakke om det, eller kunne sætte sig i andre steder, så man kan forstå hinanden og forstå, hvorfor man tror, som man tror. Fordi så tror jeg også, at vi kan finde sammen om en løsning. Så, nu er vi kommet til Varna, og det er her, hvor vi skal lave den næste øvelse på pilgrimsrejsen. Og lige mens jeg instruerer, så må I godt lige prøve at rykke lidt tættere sammen, så I alle sammen kan høre, hvad jeg siger. Tak skal I have. Ja, men hvis man gerne vil lære om andre folk og deres tro, så har jeg ikke andre tip, end at bare sådan at spørge ind til det og snakke med dem om det. En gang der sagde H.C. Andersen, at rejse er at leve. Og det han mente med det var, at når man rejser, så oplever man sider af sig selv, man har tid til eftertanke, man sætter sig selv i nye situationer, hvor man oplever sig selv på en anden måde. Så samtidig med, at en rejse er en rejse ind i sig selv, så kan man sige, at samtidig der møder man så også andre kulturer og bliver klogere på andre mennesker, og derfor oplever andre kulturer og måske får øjnene op for, at der kan være nogle bredere fællesskaber. Jeg tror, at hvis vi skulle lære noget af reformationen og det her med, at folk gik i krig bagefter, fordi de var forskellige, så tror jeg, at det er det her med at lære sine fejltagelser. For der er jo ikke nogen, der ønsker krig. Og jeg tror, at hvis man ser tilbage på det, så kan man se, at det var punkter, hvor vi var uenige, og det var det, der gjorde, at vi kom op og slås. Og jeg tror, at det er her, man skal kunne finde ud af at snakke sammen, i stedet for at tage krig. Og lige netop det her med at finde frem til fællesskabet, det der samler os alle sammen, det er faktisk det, den næste øvelse går ud på. Så nu her, der skal vi gå ned til stranden. Hernede, på vej ned til stranden, der snakker man om, hvad er det for nogle elementer, som vi gerne vil overkomme for at opnå et mere globalt fællesskab. Og når vi så er kommet derned, så stiller man sig i grupperne nede ved stranden, skriver et ord i sandet som noget, man godt kunne tænke sig, at vi overkom som menneskehed. Og så står vi lige så stille og ser på, at havet vasker det ud, og så må vi håbe på, at tiden og menneskene også formår at viske det ud i verden. Er alle med på opgaven? Ja, mester. Super, så går vi ned mod vandet. Hvad tror I problemet i verden er? Hvad mere ellers? Det her med tro, det bliver ofte brugt som sådan en grund til at gå ud og dræbe folk og gå i krig. Og jeg synes, at det er forfærdeligt, at det bliver brugt til det. Og jeg tror, at dem, der gør det, de virkelig har noget galt op i hovedet. Fordi at man kan ikke rigtig bruge en religion, ligesom lad os sige terrorister. De gør sådan, at folk kigger på muslimer på en forfærdelig måde i forhold til, hvordan de egentlig er. Ja. De har ligesom tøjet Koranen, og så har tolket den på en anderledes måde, og bruger deres religion som grund til, at de går ud og dræber folk, og skærer hovedet af folk, og gør forfærdelige ting. Som man kalder racistisk, det er ret diskret, yeah. Fordi der er ligesom også et eller andet imod dem, der er racistiske. Yeah. Jeg synes ikke, vi har lært så meget af det, der skete dengang med reformationen. For der er jo stadig krig på grund af tro og forfølgelse, er der jo også en masse af. I dag der bliver tro og religion brugt rigtig meget som en undskyldning til, at folk kan gøre grin med hinanden eller gå i krig ligefrem. Og det tror jeg bliver brugt som en undskyldning, fordi at religion er et af de steder, hvor man kan være så forskellig som muligt. Fordi at det ligesom, religionen er ligesom ens syn på hele verden og hele samfundet, og hvordan et menneske skal være. Og det kan være så forskelligt fra tro til tro. Jeg tænkte flere gange gennem rejsen, at vi protestanter og katolikker lige så godt kunne blive sat sammen. Og grunden til, at jeg synes det er, at jeg ikke rigtig føler, at der er så meget forskel, og jeg føler, at det er en
en, hvad skal man sige, en ligegyldig skilsmisse. Jeg føler, at dengang så var det klogt, at der ligesom blev lavet, at der ligesom var nogen, der protesterede mod kirken dengang. Men nu så synes jeg næsten, at det er underligt, at vi stadig er skilte. Og jeg synes næsten, at det ville være federe, hvis det er kristendom, det var et, og ikke lavede fortiden skille os.